Cybersikkerhed handler ikke længere kun om dine egne systemer. For jo bedre de store virksomheder bliver til at beskytte sig selv, jo mere leder hackerne efter smuthuller, og dem finder de ofte hos leverandørerne. Det betyder, at SMV'er nu også skal have styr på de risici i deres leverandørkæde. Med nye regler som NIS2 og stigende krav for samarbejdspartnere, står mange SMV'er med det samme spørgsmål. Hvordan kommer jeg i gang? I løbet af de næste par minutter viser vi dig vores opskrift på succes, og hvordan du kan bruge værktøjet til at arbejde mere sikkert med dine leverandører. Med Success kan du hurtigt og nemt få overblik, prioritere risici, holde styr på dokumentation og politikker, alt sammen et sted. Okay, lad os komme i gang. Først downloader du zip-filen. Success er bygget i et program, du allerede kender og måske endda holder af. Ja, du har kun ét regneark fra Success. Når du åbner filen, skal du aktivere makroer. Vores er digitalt signeret, så du kan være helt tryg. Men husk altid kun at aktivere makroer, der er signeret. Hvis du får brug for hjælp, kan du læse mere i guiden eller på hjemmesiden. Fra dashboard går du til fanen leverandører. Her kan du tilføje din leverandørliste og svare på 4 korte spørgsmål. Du kan også indsætte en liste med dine leverandører fra et dokument. Bare du husker at besvare de 4 spørgsmål manuelt. Værktøjet klarer resten og viser dig med det samme, hvilke leverandører, der udgør størst risiko. Og din leverandør er sorteret. Nu kan vi tage et nærmere kig på de leverandører, der kræver ekstra opmærksomhed. Under handlinger finder du de leverandører, der udgør størst risiko. Og her kan du også registrere, hvad du gør for at håndtere risiciene. Med værktøjet får du hurtigt overblik over, hvilke leverandører, der udgør en risiko fra din virksomhed. Fra netværksadgang og dataadgang til de led i din forsyningskæde, du er afhængig af. Vi ved det godt. Cybersikkerhed, det er sjældent noget, man tager hen over middagsbordet. Derfor har vi tilføjet nogle gode samtalestartere til hvert risikoområde, så du ved, hvilke spørgsmål du kan stille, og hvad næste skridt kan være. Husk at skrive ned, hvad I bliver enige om, så handlinger, aftaler eller ændringer i kontrakter er samlet i værktøjet. Alt, hvad du gør, samles automatisk i dashboardet og kan nemt deles med myndigheder eller kunder. Fra det samlede overblik til detaljer om den enkelte leverandør. Du kan også tilføje oplysninger om din virksomhed, f.eks. land, NIS2-omfang og om I har en politik for leverandør cybersikkerhed. Nederst er der en tidslinje, der viser alle aktiviteter. Alt logges, og du kan filtrere efter risici eller se det hele samlet. For dem, der skal tage det et skridt videre, vil nogle myndigheder og kunder kræve mere dokumentation. Det er her, de færdige skabeloner kommer ind i billedet. Med ganske få klik kan du omdanne dine samtalenoter til skriftlige risikovurderinger eller nemt lave din egen politik for leverandørkæden. For at støtte fremtidig forskning i cybersikkerhed, spørger vi brugerne om at acceptere et par enkle betingelser. Det er helt gennemsigtigt og lige til, og hjælper os med at styrke cybersikkerheden for SMV'er generelt. Til venstre kan du se præcis, hvilke dataer der deles. Hvis du på et tidspunkt ændrer mening, kan du altid ændre dit valg i fanen data. Det var det. Simpelt, gratis og lavet til SMV'er som din. Så find lidt tid i kalenderen, lav din leverandørliste og kom i gang med at få styr på din leverandørkæde allerede i dag. Ja, succes kan faktisk være så enkelt.